at det er bæredygtigt, så det er rigtig vigtigt. Altså særligt, hvis det er socialt sådan bæredygtigt. Hvis man kan løse nogle af de sociale problemer, vi har i Danmark, samtidig med, at man laver design, det synes jeg er sindssygt. Altså det er det, der optager mig mest lige nu. Jeg har arbejdet med design, og har altid haft en masse idéer og tanker om ting, jeg gerne vil lave. Jeg lavede en serie af 9 plakater. Jeg tænkte, dem kunne jeg godt prøve at tænke mig at sælge. Jeg kunne godt tænke mig sådan at prøve at starte en virksomhed. Jeg følte, at skattefaren stod sådan med løftet pegefinger over mit hoved hele tiden og kiggede og holdt øje med, hvad jeg gjorde. Og jeg ville bare rigtig gerne gøre det rigtigt, men nogle gange var jeg også bare i tvivl om, hvordan man gør det rigtigt. Jeg kan også huske, at altså det første kompliment, jeg fik for mine ting, sådan som jeg fik direkte, uden de vidste, hvem jeg var. Var der en, der kom hen, og så var hun sådan, ej, den er bare så smuk. Jeg kunne ikke sige ja.